Nej, nu glemte jeg, hvad det var, jeg skulle sige. Jeg hedder Marie, og jeg arbejder hos Lokalforsikring. Jeg sidder med privat rådgivning i vores kundecenter. Vi er meget nærværende, og det jeg især sætter pris på, det er, når jeg har en dialog med en kunde, så er det også mig, de henvender sig til. Det er mig, de forbinder med deres forsikringsselskab. Forleden der var jeg for eksempel til forældremøde i min søns børnehave, og da mødet er slut, kommer en far nærmest løbende over til mig og siger, hey, jeg har mine forsikringer hos Lokalforsikring, kan jeg bare ringe til dig? Og der tager jeg jo bare åbent imod ham og siger, ja, har du noget at skrive med, så får du bare lige mit direkte nummer, så kan du bare ringe. Det, der giver mig energi, det er for eksempel, når jeg går mig en tur med min hund. Ellers så holder jeg mig selv i gang og dyrker noget CrossFit i min fritid. Jeg reflekterer meget over min dag og tænker selvfølgelig på alle de indtryk, jeg har fået fra kunder, og hvad de giver mig, ligesom jeg forhåbentlig har givet dem noget.